og har arbejdet med familiebehandling i mange år, og har været i forskellige virksomheder, i socialfaglige virksomheder som leder. Jeg har arbejdet i foranstaltningsvirksomheder som leder og på døgninstitution, og det seneste jeg har lavet det er personalleder. Undervejs på den rejse, så blev jeg forelsket sådan lidt i de systemiske narrative tilgang. Jeg synes, jeg havde sådan en rigtig dejlig menneskesyn. Og der kunne jeg se mig selv lige pludselig som beskrevet i bøgerne, i stedet for den der rulle, jeg lærte på socialrådgivningsstudiet om forskellige sociale elementer. Sådan, gud, ej, der pludselig kunne jeg forstå, at der var måske et sted, jeg skulle være. Der var jeg så blevet rigtig begejstret for det løsningsfokuserede. Det var faktisk fordi, jeg synes, at jeg gik rundt i nogle år, hvor jeg arbejdede med nogle familier, der var ramt af misbrug og kriminalitet, og så tænkte, jamen jeg ved egentlig meget godt, at jeg er egentlig meget sød dem. Har den andre menneskesyn? Vi har det egentlig meget rart, når vi er sammen. Men gør jeg en forskel? Og hvor gør jeg en forskel? Og hvad er det nogle briller, jeg skal få for at se den forskel? Og så mødte jeg det løsningsfokuserede, og tænkte, den gryde hopper jeg lige ned i. Så det er sådan ligesom mit udgangspunkt. Og i dag vil jeg snakke om mødeledelse. Jeg har jo siddet i tusindvis af møder, fordi jeg har været lederarbejder. Og så har jeg siddet i rigtig mange møder og svedt, fordi jeg var leder. Og jeg håber, at tage de løsningsfokuserede briller på i dag, kan hjælpe os altså i fællesskab i dag til at skabe en inspiration til, hvordan er det, man kan bruge den tankegang, det tankesæt, til at gøre noget ved vores møder, som forankringsskaber på en måde, hvor vi kan se os selv som mennesker i det, og hvor vi synes, at det faktisk gør en forskel. Så til at starte med, så tænkte jeg, at jeg lige skulle høre lidt til, hvad er det egentlig for nogle møder, de går og har derude? Fordi nu har vi snakket så meget et par rundt omkring, men kan vi få nogle bud på, hvad er nogle møder, de går og har derude? Fordi der er jo store møder, der er små møder, der er alle mulige slags møder. Som kontaktperson så er en til en møde, så sidder man med en familie, så er jeg siddet med en personalegruppe, og pludselig så står man i en større sammenhæng. Så hvad er det for nogle møder, I har stået i? Kan vi få et bud på det? Statusmøde? Ja. Personalemøder, teammøder, netværksmøder, opfølgningsmøder, ledermøder, årsmøder, trivselssamtaler, mus-samtaler. Ja, møder, vi har, og vi agerer i. Så der er jo heller ikke, tænker om alle de møder, en opskrift til, hvordan at en udledelse skal køres. Men jeg tænker, der er rigtig mange, og i løbet af, når vi snakker sammen i dag, så tænker jeg, at tage på der, hvor I sidder selv, og der, hvor I finder jeres udledelse relevant, så se, hvad I kan bruge til det. Jeg har fundet sådan en smart app, hvor jeg kan bruge min mobil som remote. Jeg tænker om møder, at det skal være noget, der skaber refleksion.
Jeg tænker, at det er noget, der skal skabe afklaring. Og så kender vi alle sammen den der, jeg tænker, at det er noget, der skal skabe nye perspektiver. Og så er en af mine rigtig store kæpheste, det er, hold de møder, der er relevante, less is more. Hold da op, hvor har jeg siddet til mange møder, hvor jeg bare tænker, hvor jeg kommer ud herfra. Og når det bliver relevant i den løsningsfokuserede sammenhæng, så er det fordi, at vi snakker om i løsningsfokuseret tilgang, der skal være noget på spil, der skal ligesom være noget i det for os, fordi ellers så dør det. Altså vi kan ikke bare sidde og finde på. Og det der med at styre og slippe, hvornår gør man det? Det er det, man gør i en løsningsfokuseret samtale, men hvornår gør man det? Det er det, der gør forskellen, som jeg mener. Jeg kunne tænke mig, at vi skulle starte med at lave en lille warm-up. Det var slet, jeg lyttede mig med min slags. Hvis vi kommer op og stå i gang. Og kig rundt omkring i rummet. Og så find to fikspunkter mellem to spotlights, eller to stolper, eller tavlen herovre, to stole. Og så prøv at tænke over de møder, du måske gør dig mest i. Hvilke type møder, du gør dig mest i. Og så på en skala fra 1 til 10, det ene punkt er 1, og det næste punkt er 10. På en skala fra 1 til 10, hvor tilfreds er du med de måder, du mødeleder på allerede nu? Så prøv at kigge på din skala og gå hen på dit tal, som er usynligt. Og vend dig nu op i nærheden af den, der står tættest på dig. Og så de næste par minutter. Pair up. Skal vi se i gang her. Er der lige en marker her? De næste par minutter, så fortæl mindst tre grunde til, hvorfor er det, du står på det tal, du gør. Tallet er ikke vigtigt, men hvorfor står du allerede på det tal, du gør, i forhold til, hvor tilfreds du er med din egen udledelse. Det bliver første del, og så kommer der en næste til lidt. Værsgo. Hvor står du hen? Vi ved ikke, hvor vi står. Det er det eget så jeg har meget opsat
kontekstarbejde med belastet familie og sige, at vi skal have de her briller på for at kunne få godt humør, når vi går hjem, når dagen er endt. Og så er det den her, som jeg synes, Jan sagde rigtig fint. Det, som man lander, det er det, der bliver. Og det er også det, vi den løsningsfokuserede tilgang, altså det er jo et mindset, som vi tager med ind i mødeledelse. Der er ikke en objektiv sandhed i det her. Det er sådan, at vi skal kunne lade os forstyrre. Vi skal være klar på at tænke nyt og tænke anderledes. Det tager udgangspunkt i de relationer, vi er i rummet. Og handlingerne sker. De handlinger, der sker, det sker relationelt med hinanden. Det er også derfor, at den løsningsfokuserede tilgang kommer fra det socialkonstruktivistiske univers, hvor man hele tiden siger, at relationelt. Og vi skal være klar på at gå ind i verdener, hvor vi ikke føler os sikre. Sidst her arbejdede jeg i Region Hovedstaden som personaleleder, og ham, der var CEO på hele regionen, Jelle Åberg, han sagde det så fint, at han kender ikke til løft, men det han sagde, det var, say yes to the mess. Og det blev sådan lidt et mantra for mig, for når man stod på gulvet og tænkte, oh, det er fuck, hvordan løser jeg så det her? Say yes to the mess, stå med det, der er, og så lige så små skridt fremad. Den ikke-vidende position, det er en af de helt afgørende tankegange inden for løft. Og til det, for at illustrere det rigtig godt, så kunne jeg også godt tænke mig, at hvis I lige rejser jer op, og I skal kunne holde i noget, tror jeg. Nå, pas på jer. I må gerne tage fat i stolen eller sådan, ikke? Fordi nu skal I lige lukke øjnene et øjeblik. Og så skal I tage jeres ene
finger eller hånd, og så skal I, mens I har lukket øjnene, pege mod nord. Prøv en gang. Hvor er I kommet her i dag, og hvordan tror I, hvorfor I nord er? Det er fordi, jeg gør det, at man lukker øjnene. Så må I gerne åbne øjnene og se på rundt i rummet, hvad er det, der sker. Så hvor er Norden? Den vej. Hvor er det rigtige Norden? Den vej. Hvor er rigtig Norden? Hvordan fandt du, ud af, hvor Norden var? Fordi jeg har taget toget nordfra og herind til, så jeg ved, at jeg toget den vej. Er Norden den vej? Nej. Altså, jeg peger den vej. Hvad siger du, Mia? Hvordan fandt du ud af, hvordan Norden var? Det er fordi, jeg ved, Østerport ligger den vej, og så ligger Helsingør, og så ligger Sverige Norden. Østerport ligger den. Trine, hvad gjorde du? Mavefornemmelsen. Ja, det er også godt. Christian? Det bliver også lidt mavefornemmelse, og det er oppe på Helsingør, eller hvad? Jeg har sættet ned igen. Vi vil gerne vide, hvor nu er. Ja, det er den vej. Jeg ved også, at det her sender vi peget i 23 retninger. Så sandsynlighed, og vi er jo kompetente mennesker i rummet her, så sandsynligheden for, at mange af os pegede den forkerte vej, er rimelig stor. Og jeg synes, at det er en meget sød øvelse på at illustrere, at selvom at det kan være, at vi tror, at vi har ret, og selvom vi måske ovenikøbet har ret, så er det faktisk måske ikke brugbart for den, der peger nu i en anden retning. Og det jeg har fundet på som noget, fordi jeg synes, at det passer ind i det her med, at så snart vi begynder at få idéer og projekter på andre folks vej, så er vi faktisk mindre hjælpsomme. Steve han siger, don't think, but look. Han siger også, når det så bliver svært, og vi bøvler med det her med, altså vi vil så gerne sige, hvor nord hen, eller hvor det her råd skal gives, så trust the model, siger han så. Og det, men det mener han, at så gå med de løsligt fokuserede greb og den strukturelle metode, der er grebet. Jeg har lært det her på studiet for i sandhed at hjælpe den anden, så skal man først og fremmest forstå, hvad den anden forstår. Med det løsningsfokuserede, så synes jeg faktisk, at jeg har fået ud af, at det er vigtigt, at vi ingenting forstår. Og det er sådan rimelig crazy. Især når man er leder, men jeg synes, man er den, der skal ind og have styr på shitet. Men pludselig så bliver det her med at vide en gave fra ikke at vide til, eller fra at vide til ikke at vide, bliver pludselig en gave. Og jeg fandt på en eller anden sjov måde ud af, at det her, det passer bare smadret godt til mig. Jeg tænkte, hvad er det, der gør, at jeg passer rigtig godt ind i den her? Jeg har måske ikke det fulde svar, men en af de ting, jeg har erfaret i mit liv, det var, at jamen, i skolen var jeg ikke nødvendigvis den bedste. Jeg fik ikke de højeste karakterer. Jeg må slide for det. Og når jeg kom ud i gymnasiet, så spurgte jeg altid mine klassekammerater, hey, hvordan fanden løser du den her? Og på den måde, så er jeg måske nok i virkeligheden blevet et rigtig stort spørgehjørnbode. Så da jeg så det der, at når det er altså god stil i løsningsfokuseret tilgang, så bliver jeg pisseglad. Endelig er der noget, der passer til, at jeg ikke har svaret på alt. Så det var også sådan den måde, jeg ligesom, fandt mig rigtig godt til rette. Det var bare en lille side. Yes. Så det her med at styre slippe. Og mødeledelse, det gør altid en forskel mellem hvilken. Og tegningen her tog jeg med, fordi jeg synes, det er bare vigtigt at huske, at vi er en del af det, der sker. Vi er medskaber af det. Og jeg vil sige lidt om at styre og slippe inden møde, og styre og slippe på møde, og efter møde. Og inden møde, der synes jeg, det er sindssygt vigtigt, at vi som ledere forholder os til roller og magt. Jeg har taget hende her med, Pippi Langstrøm. Hun er godt nok lidt stiv. Er hun blevet slået? Hun siger, at hvis man er vældig stærk, så skal man være vældig fri. Og det synes jeg er rigtig, rigtig vigtigt at forholde sig til, både på mus-samtale-møder, på statusmøder, på beretningsmøder, på mange, mange møder. Især også møder, hvor vi har borgere med, fordi vi har så meget magt, men også medarbejdere. Husk, hvad for en virkelig, virkelig magtfuld position I har derinde. Og skab tillid, inden at møderne bliver afholdt. Informer deltagerne om, hvad skal der ske, hvad skal vi lave, hvorfor er vi sammen. Og for eksempel send en dagsorden ud og skriv,
Jeg inviterer til, at vi til det her møde kan være tvivlsomme. Der er ikke noget færdigt svar her. Jeg styrer mødet ved at sige, sådan her er rammen. I det løsningsfokuserede, der snakker vi om, at der er noget, der hedder pre-sessions change. Det er fordi, at den løsningsfokuserede tilgang tror på, at forandring sker hele tiden. Så lige så snart vi har lavet en aftale om, at vi skal have en mus-samtale, fra det øjeblik, at den bliver sat i kalenderen, og til at vi mødes inde i rummet, så er der allerede sket noget. Så jeg skriver faktisk tit ud, når jeg har haft mus-samtaler, f.eks. med mine medarbejdere, så er tit skrevet ud, at folk lige skulle gør sådan nogle tanker om, inden vi mødte. Hvilken forskel har det gjort, at vi skal mødes? Eller hvilken forskel har det gjort, de udvikling, der er sket, siden at vi har aftalt møde? Og hvordan er det blevet muligt, og hvad skal der til for at fortsætte med det? Sådan, så det, der måske allerede er kommet i gang, faktisk bliver sat i gang, inden vi mødes. Fordi vi kan jo så godt bruge tiden før mødet også. Altså, vi har rigeligt at bruge vores tid på. Jeg synes, den her er super oplagt, men jeg synes også, den er vigtig at tage med alligevel. Sæt rammen, styr med en dagsorden og skriv tid på og hold den. Det er også noget, der skaber tryghed, men det er også en måde, at det her, vi faktisk som ledere og som mødeledere skal holde fast i. Der er en struktur, det giver tryghed, det er vigtigt. Jeg tog bare lige et eksempel med at sige, når man så har en dagsorden til et møde, så kan man godt sige, at vi laver den her mødedeltagelse i dag i to dele. Den ene del, der har vi noget, vi skal lave, vi skal udfylde det her schema, vi skal sende besked til skolen. Men i den anden del, der vil jeg gerne invitere til, at vi laver lidt mere reflektivt rum. At vi snakker om, hvad skal være anderledes, og hvad er vores bedste håb for et eller andet bestemt punkt. Fordi min erfaring er også, der var også nogen, der sagde det tidligere, hvordan ser rammen også, vi kender jo hinanden, så hvordan lige gør det? Jeg tror faktisk, når man kender hinanden, eller hvis man er vant på gangen, skal man være endnu mere tydelig i at sige, jeg inviterer til, vi skiftes til at tage tur, vi håndtrækker op, vi går rundt den rundt. Og det synes jeg, at dagsorden kan hjælpe. Den løsningsfokuserede mødeledelse, det foregår måske faktisk allerede ude i de organisationer, I er i. Jeg kunne godt tænke mig at høre, hvad lægger I mærke til, når folk leder løsningsfokuseret? Hvad har I allerede sådan en erfaring fra? Hvordan lægger I mærke til, at nogle leder løsningsfokuseret? Nogle af jer, der har gamle, gavet løsningsfokuserede praktikere, hvad lægger I mærke til, når der, hvad det er for en forskel, det gør, når der er løsningsfokuseret mødeledelse? Men det er, at dem, der er ombord, er mere aktive. Ja. Og hvordan kommer det til at ske? Man kan sige, helt konkret, så når der bliver holdt møder, så på mødet, så er der selvfølgelig en dagsorden, men der bliver valgt, hvem der styrer mødet i dag, ja. Og hvem der gør hvad, ja. Så alle kan byde ind. Ja. Og det ligger sådan implicit, at når det er vist min, så jeg gør det i dag. Ja. Så på den måde vil mødet blive anderledes, alt efter hvem der faciliterer det, ja. Men det er stadigvæk samme dagsorden. Ja. Så på den måde kommer der noget muligt. Jeg oplever også, at selvom der er sendt en dagsorden ud, så får alle omkring bordet lov til at beskrive, hvad de håber at gå fra mødet med den ramme, der nu er sat for det. Så alle bliver også inkluderet på den måde, ja, ja. Og får mulighed for at sige højt, hvad de ønsker at få ud af det. Ja. Og især det der med, at forskellige positioner bliver hørt, karakteriserer den løsningsfokuserede møde. Ja. Vi slutter altså vores møde af med, så hvad tager vi med fra mødet? Ja. Hvilket for mig også er en del af det løsningsfokuserede, i hvert fald i vores møder. Vi både kommer ind med et bedste håb for, hvad vi gerne vil tage med, men vi også sådan tager en runde, okay, så har vi forstået hinanden rigtigt? Og så hvad der definerer vores møder, og synes jeg, at vi tager ikke nogen ord for givet, så hvis du kommer ind og siger til vores møder, at jeg håber på at kunne give noget god energi at drive, så vil du alle spørge rundt om bordet. Så hvordan vil vi lægge mærke til, at du havde god energi at drive i det her møde? Så man bliver ligesom holdt op til de ord, man kommer med. Ja. Ja. Og for mig er det løsningsfokuseret ikke, at vi stiller spørgsmålstegn med, at der er energi at drive med det mere. Så hvordan ser du ud, når det er ja. Det? Og lige, præcis, der, hvor Janne, du siger, hvordan ser du ud? Der går Janne på den ikke-vidende position og siger, når løsningsfokuseret mangler drive, det ser nok sådan ud. Nej, det er ikke sikkert, det gør det, så derfor så spørger jeg, hvordan ser det ud for dig? Hvordan vil jeg vide, at du er engageret og energifyldt i dag? Det er et rigtig godt eksempel. Er nogle andre eksempler på altså, jeg har sådan, at jeg inviterer rigtig meget til at sige, nej, det er ikke endnu. At
til det her møde, der vil jeg gerne invitere til, at vi kommer i tvivl sammen. At vi ikke, altså det her med den ikke-vidende position, at vi ikke sidder over i hver vores hjørne og snakker ud fra vores egen ø. At vi simpelthen åbner op, hvor vi skaber en mødekultur, hvor det er okay at stille dumme spørgsmål. Den sidste organisation, jeg var i, tror jeg, det tog mig et år, før at jeg kunne mærke i rummet, at det var okay at stille dumme spørgsmål. Der har simpelthen været en årrække før, hvor at der har været folk, der ikke siger. Så det der med, det er ikke bare noget, vi kan tage for givet. Det er en kultur, der skal skabes, og en tillid, der skal laves. Og vi har så meget magt som mødeleder at sige, det er okay at stille dumme spørgsmål i dag. Kom med dem, fordi det er, når vi bliver tvivl sammen, at vi faktisk skal blive klogere. Og vi vælger selv, hvad for en version af et andet menneske, vi taler til. Og med det, så tænker jeg, at vi skal fremhæve de ressourcer, der er i rummet. Og det er det, der bliver en af vores allervigtigste opgaver, når vi mødeleder. Tro på det gode, og spørg efter det, og dyrk det, fremhæv det. Og så frem for alt noget, vi er rigtig glade for i løsningsfokuseret, det er, husk nu, hvorfor vi er her. Hold fast i formålet med mødet. Hvad skal være resultatet af det her møde, hvis det går godt? Hvad fungerer allerede i forhold til det? Og hvad bidrager Louise med, som er brugvejen for til måden? Og hvad skal være resultatet, også som vi kalder afkom i løsningsfokuseret? Og her synes jeg, i forhold til nogle af jer, som kender sig til løsningsfokuseret, men også dem, der ikke gør, Science of Safety har et rigtig godt budskab her med, at vi skal ikke bare sige, hvad fungerer allerede? Vi skal også sige, i forhold til det, vi gerne vil, altså det her møde, det handler om at få flere frivillige til at melde sig til weekendvagterne. Så er det ikke, det fungerer allerede, det skal godt, vi får kage fredag eftermiddag. Så det er det, mødelederen også har til opgave, det er at styre hen imod det mål, vi sætter. Og det her, hvor jeg tænker, det er at skrive en dagsorden op og skrive tydeligt, hvad er det for et mål, vi gerne vil have, at det kan være hjælpsomt. Så at slippe på selve mødet. Det kan være, det virker super banalt, men jeg har siddet til rigtig, rigtig mange møder med ledere, som ikke lægger øret til jorden, som bare taler derudad, og som bare plapper løs ud fra deres egen position. Jeg tænker, de bliver fattige og mennesker af at gå ud derfra. Igen, Hjalte der, min gamle chef, han havde sådan et godt eksempel, jeg synes, det var så fint. Han sagde, vi stiller en i ledelsesgruppen med i Region Hovedstaden, vi stiller en klokke på bordet, og i det øjeblik, at man taler om noget andet, end det vi er her for, så er der en, der må ringe med klokken. Så altså, tag ud fra noget andet end dig selv, fordi det gør vi rigtig meget. Et andet lille fif, jeg synes, jeg husker, jeg har det fra, men det er det her med at sige, om Janni sagde lige, at, og det hun ønskede, det var, at inden jeg begynder at sige noget selv, så man lige gentager, man kan lave sådan en lille husregel om, man må ikke sige noget, før man lige har gentaget, hvad den anden sagde, for at, kan man sige, putte sig selv i baggrunden i forhold til de ressourcer, der skal frem. Og jeg synes også, det her med at få deltagernes udsagn frem ved at skrive det op og bruge ekko. Jeg bruger rigtig meget tavlen til også at være det selektive øre. Der kan være rigtig, rigtig meget problemsnak i sådan en måde at sige, at det er også så hårdt, det har det også svært, men Louise, hun sagde godt nok her forleden dag med vagtplanerne, at man kunne gøre sådan og sådan. Okay, Louise sagde, og så skriver jeg det op, og alt det andet, det lader jeg gå i skraldespanden. Og det er en meget løsningsfokuseret greb at være sådan ret, det er jo ret manipulerende, ikke? Men det er hen imod det, der fungerer. Så jeg lader alt det der brokkode det ene øre og skrive de gode ting op, så når mødet er slut, så har jeg forhåbentlig 10 linjer med ting, der fungerer, eller noget af det, jeg har som mødeleder valgt ud af det, der fungerer. At styre på mødet fra problem, løsning til løsningsopbyggende. Problemfri snak, hvad vil du i stedet for? Bare det lille bitte ord, og kunne tage det med på sin notesblok ind til et møde, synes jeg er brugbart. Hvad vil du i stedet for, hvis folk siger, jeg synes også, det er for dårligt, sådan og sådan og sådan, jeg er træt af sådan og sådan og sådan. Fedt, okay. Hvad kunne du tænke dig i stedet for? Det bringer os hen mod der, hvor vi gerne vil hen. Så på den måde, så siger vi, okay, du siger godt nok, at der er noget galt med vagten, men Louise gjorde sådan, så jeg parkerer lige den der over og får videre, men hvad var det, Louise gjorde, så når jeg lytter med det selektive øre? Gå med det, der fungerer. Og så det her med kompetencerne. Og hold fast. Hold nu op, hvor har jeg oplevet mange gange, at jeg har stillet spørgsmål til, hvad var egentlig særligt godt med den der oplevelse, hvor I skulle håndtere den her dreng, der var meget hovedreagerende. Jamen, det gik skævt i den sammenhæng, og så gik det også skævt i den sammenhæng, og så var der det galt. Okay, så hvad var det, der gik godt? Eller hvad var det, I mest tilfredse med? Så det der med at holde fast, det er faktisk ikke uvæsentligt som mødeleder. Hold fast i at blive ved med at spørge om det samme. So when you wanna go fast, go
slow. Fordi folk svarer som regel, ikke altid, eller ikke som regel, det er rigtig ofte folk ikke svarer på det, man spørger om, hvis de er fyldt med hovedproblemer. Jeg gør igen det der med at skrive op i den sammen. Så tænkte jeg, at vi skulle lave en lille øvelse. Så hvis I vender jer om mod... Mod nord, ja. Mod nord. Altså, jeg ved ikke, om det kan lade sig gøre, men prøv lige at kigge rundt i rummet, om der er nogen, I ikke har talt med endnu. Og så gør sammen med nogle nye mennesker. Thank you.
lykkes med at sove på nogle ting, hvad gjorde du det til næste dag? Anderledes ind på beslutninger. Og der er ting, der pludselig har løst sig på en måde selv. Så jeg har skulle sende mindre handling på ting, og det er blevet mindre. Jeg får mindre mindre tanker i min hjerne. Fordi jeg er ved at lykkes med det. Så den mere skønt, at jeg har lykkes. Ja. Så hvad er det, der er mest tilfreds med? Er det, jeg har sagt? Hvad er det mest tilfreds med? Fordi det er lige godt, at man siger, at man kommer ind. Men jeg tror, at nogen af de fælles punkter, det er ikke så meget, at jeg har jeg har taget mig en beslutning om, at det er sådan, at jeg gør det. Også og det er okay. Og jeg har gennemført det. Ja, og gennemført det. Og så er det jo det. Bare det, jeg har taget mig, men jeg skal nok håndtere det. Sådan kan man sove. Måske har du været udfordret. Og sove på det. Ja. Ja, det kunne være, at det
det her. Men jeg håber, altså nu er det jo øvelse 2 og 2 her, men jeg håber, I vil tage med jer i hjertet, altså, at den her måde at spørge på til et møde, det gør faktisk en stor forskel. Og ikke bare, hvad har du været mest tilfreds med i forhold til alt muligt, men hvad har vi været mest tilfreds med i forhold til det, vi arbejder hen imod? Så sammen de ressourcer ind, der er omkring det relevante emne, vi snakker om. Afrunding er noget, altså noget af det, som jeg måske har sagt, men som jeg altid gør rigtig, rigtig meget ud af, det er at skrive, altså jeg skriver altid et referat. Og her der har jeg taget et billede af tavlen, hvor jeg har lavet skala, og jeg har skrevet nogle ting ned undervejs. Og de ting, jeg har skrevet ned her, har jo været med mit selektive øre i forhold til de ting, jeg tænker bare at sige, hvad der kommer. Og jeg lukker tankerne ned. Jeg tænker, det er ikke så slemt at sige noget højt. Det var jo en medarbejdersamtale, jeg havde. Så det der med at dokumentere, hvad er det, vi faktisk allerede synes, vi præsterer, vi kommer frem med, som går i retning af det mål, vi gerne vil have. Men at gøre det stærkt ved bagefter at sende et referat ud. Og så invitere til, at deltagerne også siger, måske helt sidst, hvad er der noget andet, vi skal tage med? Det er det klassiske, hvad fik du ud af møde i dag? Men er der noget mere, der skal siges? Er der noget, vi skal have med til det her, som er vigtigt at få med i referatet? For det betyder noget at kunne læse et referat to bagefter, eller kunne tage det frem igen. Især når magten er stærk. Hvad var det, jeg sad med min leder og talte om? Det var faktisk ret mange fede ting. Jeg var egentlig ret nervøs, inden jeg skulle ind til den samtale, men her står faktisk, at det måske ikke var så slemt. Vi kender godt følelsen af at komme til tandlæge. Man er skide i bukserne, man skal ikke. Og sådan er der mange, der har den, når man skal ind og snakke med en leder for eksempel. Så det her kan også være med til at dokumentere nogle af de ting, der er gået godt til møde. Thomas? Jeg kommer lige i tanke om en ting. Jeg har lært af min chef for år tilbage, hvad hedder ham. Han har tidligere siddet i byrådet. Og han lærte på en hård måde, at der skriver man referaterne, inden de går der. Ja. For hvis ikke de gør det, så det har jeg aldrig sagt. Det har jeg gjort. Ja. Så vi havde simpelthen referatet op på en skærm, ja. Og så blev de enige om, hvad referatet var, ja. Så blev de sendt ud, og når nede var færdig, så var referatet skrevet. Ja. Og det adopterede jeg til alle mine møder, ja. Hvor vi havde referat på. Så, og jeg gør faktisk også lidt, lige præcis på den her måde kan man sige, at det er også det samme. Det, der ville være endnu mere tjekket, det var, hvis man havde digital skærm. Ja, præcis. Og så er det sådan en afvejning af, er det fedt at have en digital skærm i rummet, når man sidder i nogle samtaler, eller er det ikke? Altså det tænker jeg sådan en feeling, fordi nogen vil synes, det var fint, super fint og cool, og andre de vil dø af skræk, hvis det f.eks. er et sårbart emne, der skal op. Ikke? Det er så lidt forskelligt, men det er en rigtig god pointe. Yes. Og så vil jeg have lovet en lille smule om den løsningsfokuserede samtalestruktur, og det bliver kort. Det her det er jo noget, der var lang tid, når man skal i gang med det. Men jeg synes, at cirklen her omkring den løsningsfokuserede samtalestruktur har hjulpet mig til at sige, hvad er det egentlig, at håbet for samtalen skal være? Hvordan kan vi snakke om, at vi kommer i mål, og hvad der kommer ud af det? Og hvad nu, hvis det bliver the miracle question, som Intu har bragt på banen, fuldstændig som vi godt kunne tænke os, og den fremtid, den bliver sådan, hvordan ser det så ud? Og på en skala fra 1-10, hvor er vi henne lige nu, og hvad skal der være det næste skridt? Og undtagelserne, har vi nogle gange arbejdet med det her i en retning af, hvor vi synes faktisk, det er alligevel lykkes en lille bitte smule. Det er også der, undtagelserne kommer ind herop. Og så er der eksperimentet, som måske er allermest er som forbeholdt den coachende terapeutiske samtale. Men nu er det bare sådan, at det her det er sådan et trygt schema af samtalestrukturen. Jeg synes, det har været hjælpsomt. Nede på bordet bagved har jeg lagt en blå liste med min egne huskepunkter til en samtale, når det, der er jo forskel på, om man sidder i et stort møde eller et lille møde, men når jeg sidder i små møder, hvordan jeg har brugt den som huskeliste, og der er ikke nogen, der bliver givet af, at man lige har brug for en lille opskrift til at gå frem efter. Så der har jeg lagt en bunke i guitar af, hvis det giver mening for jer. Og en anden ting, jeg også synes, der har været rigtig hjælpsomt for mig gennem de løsningsfokuserede samtaler, det er, der kom pre-sessions change. Det er den her, som Harry Corman han har introduceret, som handler om, hvor er det egentlig forandring sker henne. Og i det løsningsfokuserede, der sker forandring mellem personer, altså i handlinger mellem personer. Og det kan være sådan ret svært at huske, om man lige har været omkring det i samtalen, synes jeg i hvert fald, fordi jeg rummer ikke alle de der ting på en gang. Så jeg har nogle gange det der jubel, haft det jubel liggende foran mig, så man siger, okay, så
hvis vi opnår det her, hvordan kommer vi så til at se det hos kollegaerne nede i team 2? Og hvad vil køkkendamen sige, hvis hun ser, at I pludselig griber tingene an på den her måde? Hvem andre i huset vil opdage det her, og hvilken forskel vil det gøre? Nu står der stoffer, alkohol og familie og venner, men jeg tænker, at den bliver adapteret til vores organisatoriske del af verden, hvor vi kan sige, hvad er det for nogle handlinger, der sker derude på gulvet, hvis det bliver, som vi godt kunne tænke os til? Igen, det er meget løsningsfokuseret, og det er nede i detaljen af nørderi for nogle af os, der virkelig ikke kan lade være. Det kan også være meget lidt gået over, ikke? Ja, jeg vil gerne holde en huskursus her. Ja. Så nogle opsummeringer. Løsningsfokuseret mødeledelse tager afsæt i den løsningsfokuserede tilgang. Forbered dig selv og deltagerne i en møde. Vær fast på formen og rammen. Vær åben over for indholdet. Og din rolle er at være guide og holde rammen, men din rolle er også, at du dropper til svar og løsninger. Slut mødet af med at give magten tilbage. Hvad fik I med jer, I synes, der var brugbart? Og ansvar tilbage. Hvad vil I gøre her, hvis I synes, at hvad for nogle handlinger er det, der vil være det næste, vi skal se? Og gør mål, handlinger og aftaler tydelige igen ved at sende referat ud, som jeg har skrevet undervejs, måske. Og find støtte i den løsningsfokuserede struktur. Og så er ham her en lille favorit, jeg har. Take a minute to learn and a lifetime to master. Små skridt er de vigtigste skridt. Og det er oplægget til min sidste øvelse, vi skal lave sammen. Jeg kunne tænke mig, at I lige kommer her og står og kigger på om porten her. Fra hele dagen i dag, og ikke bare det sidste her, jeg har sagt, men fra alt det, der ligesom er foregået indtil videre, fordi vi er jo ikke færdige, så kunne jeg tænke mig, at I skulle tage et kort, som vi taler til jeres humør eller hjerte, eller hvad I lige bliver inspireret af, en blot farve eller noget. Og så skriv på kortet ned hos jer selv lige om lidt. En hilsen til jer selv, om det, du skal huske på, og som er vigtigt for dig, når du laver mødeledelse, eller måske bare ledelse i det hele taget. Det er det, der er puttet i et kuvert, og så skriver I navn på, og så er en anden end jer selv, der får, så sender det til jer. Så får I det med posten inden for den nærmeste fremtid. For at inspirere jer, så har jeg skrevet et postkort til mig selv. Kære Sara, husk, at du er god som mødeleder, når du spørger til forskelle og får de konkrete handlinger frem fra den foretrukne fremtid. Jeg vil også minde dig om, at tid til refleksion er vigtigt. Hvis du føler dig overvældet af en svær udfordring til møde, giv dig altid god energi at holde en lille kort pause, hvor du taler et øjeblik med en kollega, og på den måde får fornyet energi til at løfte fokus. Fra ledelseskonferencen i november vil jeg særligt tage med mig, at der er meget, der allerede fungerer godt, og når jeg husker at støtte mig til den løsningsfokuserede samtalestruktur, så smitter jeg mødedeltagerne med håb og nysgerrighed. Kærlig hilsen, Sara. Det kan også være, at der skal stå noget helt andet på jeres postkort. Husk nu at bruge mere tid på mine børn. Husk nu et eller andet. Men hvis I kan, så bring det ind i det ledelsesmæssige aspekt, og med det, I har fået fra i dag. Så tag et kort og sæt det ned, og så det.